Sanne Michaela Basselmidt. Det er igen en skøn sommermorgen, og hvis du ikke allerede har det som en rutine, så sæt dig udenfor og drik en kop kaffe. Eller bare gå udenfor og lige indsnuse de her fantastiske morgener, vi har nu. Vi har dem her i august, og vi har dem her i september, og så går det jo stille og roligt videre i en anden retning. Jeg elsker den her sensommer, og jeg har da sådan, jeg skal bare holde på det, fordi jeg lige pludselig er det slut. Ja. Visdom, uddannelse, kurser, new knowledge, det er alt sammen med til at øge din livskvalitet. Det er også med til at forlænge dit liv. Det er også med til, at den her, den holder sig i gang hele tiden. Jeg har lige fået en ny lejer. Han skal starte på noget nyt som 61-årig. Og her i går, da jeg så snakkede med ham, så er sådan små endorfiner i kroppen af spænding og så videre. Og så tænker jeg bare, hvor er det fantastisk, at der ikke er nogen alder på, hvornår vi kan stoppe med at lære. Hvor er det fantastisk, at lige til det sidste, lige så længe vi så trækker vejret, har vi mulighed for at så lære noget nyt. Få nogle nye kompetencer, eller gå dybere i det, vi allerede ved. Fordi det er jo også sådan, at det, vi allerede ved, der kan vi jo åbne døre. Når vi så åbner de døre, så tænker wow, det vidste jeg da ikke. Og det tror jeg simpelthen er mit omdrejningspunkt i livet. Det er hele tiden at være i den der bevægelse af nysgerrighed, af åbenhed, og så finde ud af, hvad er det egentlig, der ligger nede under den sten. Det skaber bare noget mere glæde. Så hvis ikke du allerede er ude her, så gå ud og så få et indtryk fra naturen giver. Naturen er gratis, det koster ikke noget. Ligeledes så på YouTube, der kan du skrive næsten hvilken som helst ord, og så er der et foredrag, der er en læring, der er gratis bøger osv. Så det behøver ikke at koste noget at så lære. I dag der har jeg et par, som har valgt i et 4-måneders forløb, hvor jeg kalder for jer, der ikke vil give op. Der har jeg et par, som vil lære hinanden meget bedre at kende. Og det på trods af, at de har været sammen i en rigtig lang årrække. Nogle vil kalde det en menneskealder. Og nogen, der ser det her, der vil det være længere tid, end de egentlig selv har levet. Parforholdet. Vaner. Finde ud af, at det, jeg troede, det ikke eksisterer mere, det er jo en åbenbaring af ny energi at finde ud af det. Så er der det her, som I jo nok også lidt har hørt om, at jeg er i gang med det her online-forløb, som for mig er en sindssygt stor læring, at jeg skal involveres med en hel masse mennesker, og de skal lære mig nyt om områder, som jeg ikke kender til, at det er specielt det tekniske, og så kan jeg så komme med hele min viden, som jeg har, hvor jeg har arbejdet med mænd i 12 år. Tak for det. Og hvis du sidder der og så lige kigger på nu, og så tænker, eller kan give mig et bidrag, hvor jeg kan fortælle omkring det her projekt, så skriv lige en pb til mig. Det vil jeg være super, super, super glad for. Og så er der jo det her, at jeg lancerer en 2-årig uddannelse, og der har jeg blandt andet en, der kommer på onsdag, som skal til en snak. Og hvis du er interesseret i at så vide mere omkring den her 2-årige uddannelse, så også lige bare skriv ja tak, så kan vi tage en uforpligtende snak omkring det. Ja! Let life enjoy you og vise dig og lære dig, og det forøger din
levelængde, det forøger din livskvalitet, og du bliver formodentlig meget, meget gladere af det her. Ha' en rigtig god dag. Hej hej.